Det er sådan her. Det er præcis sådan her, det skal se ud. Hej, mit navn det er Tim Vladimir, og i dag der har jeg tænkt mig at ryge noget laks og lave en lille hjemmelavet rygeostecreme til. Og det hele kommer selvfølgelig til at foregå her på Weber Smokefire'en. Det her, det er helt almindelig flødeost, jeg har smurt ud. Som du kan se, så har jeg sådan gjort det lidt rustikt. Det betyder, at når den kommer ind og får masser af røg, så kan røgen godt lide at sætte sig der, hvor der er lidt kanter og lidt gratterier og sådan noget. Og så skal den ind og stå og ryge et stykke tid. Så er der et dejligt stykke laks her igen. Det er lagt på et lille grillfad. Så har jeg tænkt mig at smide en rub på, og det her det er egentlig bare lidt citronpeber, lidt sukker, lidt hvidløgspulver og salt. Det er jo her i de første 10 minutter kvarter. Røgen er aller bedst, indtil vi begynder lige at skrue temperaturen lidt op. Så de skal ind nu. I formiddags, inden jeg satte laksen over, der har jeg lige lavet det her dejlige pandebrød, også inde på Smokefire'en selvfølgelig. Og jeg har lavet en lille salat i mellemtiden, bare fennikel og lidt dild, lidt urter. Men lige nu, der skal laksen ud. Og prøv lige at se her, laksen har fået en fin røgoverflade. Der er ikke begyndt at komme for meget gums op af den, så den burde være helt perfekt. Sådan her, så skraber lige lidt af det her op i. Eller det hele faktisk. Og nu tager jeg bare noget creme fraiche, helt almindelig creme fraiche. Blander ned i min hjemmerøget flødeost. Røget laks, røget ost, fennikelsalat og pandebrød. Velbekomme.